Du fortjener den bedste kop kaffe, uanset hvornår på dagen du drikker den. Og Mocha Master tilbyder dig noget af det allerbedste. Alle Mocha Master kaffemaskiner er håndsamlet ned til mindste detalje. De testes individuelt, inden de forsvarligt håndpakkes. Hvis du for eksempel, at en Mocha Master er ekstra brandsikker, da bryggeelement og varmeplade er fremstillet i to forskellige dele. Så allerede når du får din Mocha Master hjem, så er du rigtig godt sikret. Den har en helt unik bryggeteknik, der gør, at kaffemaskinen brygger næsten lydløst, hvilket betyder meget i hverdagen. Og skal det gå rigtig hurtigt med at brygge kaffe, så skal du faktisk ikke fortvivle. Den brygger nemlig en hel kande kaffe svarende til 10 kopper på kun 6 minutter. Derudover så yder Mocha Master faktisk helt op til 10 års garanti på fejl og defekte komponenter, som relaterer til produktionen. Det er gældende for køb til almindelig husholdning. En garanti, som du nok ikke får behov for, men det giver dig en god sikkerhed og tryghed i hverdagen. Energieffektiviteten og genbrug spiller en rigtig stor og vigtig rolle for Mocha Master, og derfor produceres alle maskiner i genanvendelige dele og biologisk nedbrydelige materialer. Hver eneste Mocha Master er produceret af de bedste kvalitetsmaterialer, og du får derfor et produkt, der er rigtig pålideligt og med en rigtig lang holdbarhed. Alle Mocha Master kaffemaskiner er derudover også ECBC-certificeret, som kun gives til kaffemaskiner, der brygger den helt perfekte kop. Det kraftige kobber varme leme, som sidder i maskinen her, varmer vandet rigtig hurtigt op til den korrekte bryggetemperatur på 92-96 grader. Og når brygningen er afsluttet, så slukker det store kobber varmeleme automatisk, og herefter er varmepladen tændt, som sørger for den helt perfekte temperatur på 80-85 grader. Med den her temperatur, så får du den helt optimale serveringstemperatur, og du undgår smagen af en bitter og rigtig trist kaffe. Et citat, som opfinderen Gerard og vi alle andre kaffeelskere kun kan være enige i, livet er alt for kort til at drikke dårlig kaffe.